Noget, der betyder meget for katolikkerne, det er, at vi har en pave, at vi har et jordisk overhoved. Hvis man tager til Peterskirken, hvor den hellige Peter er begravet, så ser man i den store, store kuppel, som Michelangelo har designet, så ser man skrevet med 2 meter store bogstaver på latin, tu es Petrus, et super hang Petram edificabo ecclesia meum. Det betyder, at du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke. Og det er Jesu ord til apostlen Peter. De mødes et sted i Galilea, og Peter hed dengang Simon. Men Jesus giver ham et nyt navn, og med det også en opgave, og navnet Peter betyder klippe. Og det er måske et godt udtryk for den realisme, som Jesus også har, at hans lærer har brug for en synlig struktur, der har brug for en, der på en eller anden måde er garant for, at den tro, som er blevet givet videre, også bliver givet trofast videre. Og det er det, vi lægger i paveembedet, at vi har Peters efterfølger. Nu er det nummer 265, som vi har i pave Frans. Og at han har en ufejlbarlighed. Der er rigtig mange, som stusser ved det. Og der er mange protestantiske teologer, som siger en hel masse om det, at vi i den katolske kirke tror på pavens ufejlbarlighed. Men lad os gøre det lidt enkelt. Vi tror ikke, at paven kan forudse fodboldresultater, eller at når han siger, at det bliver regn i morgen, så skal alle katolikker gå med paraply. Det er ikke på områder, som har med hverdagsting at gøre, men kun noget, der har med vores frelse at gøre, det vil sige tro og moral. På de spørgsmål, der kan paven udtale sig ufejlbarligt, men det gør han meget, meget sjældent. Der hersker uenighed om, hvor ofte er det sket i verdenshistorien, at en pave har udtalt sig på en så højtidelig måde, at man må sige, at det her er udtryk for hans embedes lærer. Her taler han ex cathedra ud fra sin lærerstol. Og mange historikere mener, at det nok er sket cirka 7 gange i verdenshistorien. Så det er altså ikke sådan, vi går som katolikker og frygter hvert øjeblik, hvad mon paven nu finder på, hvad mon der nu kommer fra Rom. Sidste gang en pave har udtalt sig ufejlbarligt, det var i 1950. Og det gør han ved at sige, i kraft af mit embede og helt i overensstemmelse med, hvad vi altid har lært, så slår jeg fast, og så siger han et eller andet. Så paven finder ikke på nye ting. Paven opfinder ikke dogmer, men han kan måske opklare et spørgsmål, som stadig har været til debat, eller noget, der har bredt usikkerhed og tvivl. Og det giver en tryghed, synes jeg. Luther selv og mange lutheranere med ham siger, at enhver kristen er pave. Altså det er op til os selv i sidste ende at tolke skrifterne, vi har. Skrifterne alene, og ud fra dem, så må vi forholde os, og så må jeg ligesom sige, hvordan man skal leve. Men vi kan bare se, hvor mange små kirkesamfund det medfører splittelser. Og for os er paven et enhedens tegn. En, der samler kirken, nu 1,3 milliarder kristne, og forhåbentlig, som også kan hjælpe til, at vi kan blive samlet med de andre kirker, som også hele tiden har anerkendt, at paven bør have en særlig rolle. Her tænker jeg på de ortodokse. De har også helt fra start sagt, at biskoppen af Rom har en særlig rolle. De siger lige nu, så lærer vi forkerte ting i den katolske kirke, så derfor så er bispeembedet der sat lidt ud af kraft. Men det vil virkelig kunne være gennem paven, at vi kan sige, at vi har en enhed. Vi er samlet under det fælles jordiske overhoved.